Interessant drejning, tingene tager. Synes du ikke også, Ushari? At løvernes garde gør klar til angreb på ødemarken, og Janja overvejer at gå over til Jaziri? Jeg ved ikke, om interessant er det ord, jeg vil bruge. Åh, bare rolig, Ushari. Jeg er altid to skridt foran. Janja, der har vi dig. Ja. Du vil tale med mig? Ja. Det er tid til endnu et angreb på kongesletten. Endnu et angreb? Men løvenes garde har lige givet os bank her til morgen. Måske kunne vi glemme dem lidt et stykke tid. Så gutterne og jeg kan komme til hægterne. Løvernes garde har planer om at angribe ødemarken. Måske har de opdaget, at Kion nu er blevet så stærk, at han kan knuse mig. Kan Kion knuse dig? Ja. Men så skal Kion bruge det allerkraftigste brøl, han kan mønstre. Og det kan kun foregå her, i dette krater. Ilden fra vulkanen vil fortære mig fuldstændigt. Jeg ville ikke længere eksistere. Er det sandt? Så, det er tid til det endelige slag. Os mod kongesletten. Det er tid til at sige farvel til Simba og den kongelige familie. Men jeg får brug for, at hyænerne afleder løvernes garde, hvis planen skal fungere. Altså distrahere dem? Ja, I skal bare narre dem ind i deres hule og holde dem der, mens resten af min plan går i gang. Jamen, det kan vi godt klare. Glimrende! Chukravo vil føre jer til gardens hule i aften. Gå så! Gør dine hyæner klar. Okay, Scar. I mellemtiden, Chukravo, hen straks Ray Ray, Kiburi og Masengo. For vi får nemlig også brug for deres hjælp. Ja, Scar. Hvis planen fungerer, vil vi snart blive fri for den kongelige familie. Og for løvernes garde. Og også for en mulig opstand blandt hyænerne. Og hvad så, hvis planen ikke fungerer? Jeg er altid to skridt foran, Ushari. Jeg har allerede en anden plan på plads.